rent helbredsmæssigt, der har jeg det meget bedre, ikke? Også psykisk, altså. Nu har jeg det som om, jeg klarer hele verden, fordi jeg har fået kæreste og dværghamster og hus og sådan noget der, ikke? Altså, så det er sgu fint nok, altså. Jeg har det godt. Jeg har ikke været indlagt i, skal vi sige, 4 år. Altså på psykiatrisk, ikke? Hvordan kan det være? Det må være trygheden, jeg får at hæve den store hjælp, de giver mig. Som beboer på Kløverengen kan du være sikker på, at det er dig som person, der er i centrum, og ikke din sygdom. Medarbejderne forsøger hele tiden på at hjælpe dig med de daglige gøremål, hvis det altså er nødvendigt, og styrke det, som du er god til. På den måde får du nogle redskaber, som du kan bruge, når der opstår nogle svære situationer i dagligdagen. Jeg får fuldført de ting, som jeg tænker på og sådan noget, ikke? For eksempel fredag og søndag, der spiller jeg badminton, ikke? Og så er vi ude at løbe, og så har jeg været ude at svømme og sådan noget der. Og ja, prøver at involvere mig så godt som jeg kan, ikke? Før Martin flyttede til Kløverengen, sad han ofte bare i sin egen lejlighed og lavede næsten ikke noget og mødte ingen mennesker. Martin havde fået en hashpsykose, og den havde nærmest lammet hans liv. Der var ikke nogen til at give ham det kærlige skub, der skulle til for at komme videre med livet. Det har han fået nu, og er for eksempel begyndt at tage enkeltfag på HF-niveau. Det er rigtig godt for ham. Der er mere positivitet over det. Lars har boet på Kløverengen. Han fik det så godt af opholdet, at han kunne flytte til Aarhus og bo i en lejlighed sammen med sin kæreste. Hej. Godt at se dig. Jeg skal I dag går han på HF. Han tager sin medicin hver dag og er tilknyttet distriktspsykiatrien, men ellers har han et liv som alle andre. På Kløverengen lærte han at leve med sin sygdom. Han lærte at tage den med ro, og han fik de redskaber, der skulle til for at blive stærk nok til at komme videre. Og han fik støtte til at klare de mørke stunder. En dag jeg var simpelthen så stresset og ødelagt og smadret, og jeg var uvenner med kæresten. Ski over, så sagde jeg til en af medarbejderne, at de var nødt til at gøre et eller andet, fordi jeg havde det af helvede, så jeg havde brug for at snakke og sådan noget. Så kommer der en medarbejder med over på mit værelse, og vi sidder og snakker om tingene, og kæresten ringer, og hun knalder røret på, og så siger min kontaktperson der så, altså hun ville ikke tage hjem, før jeg havde det godt. Og klokken så var 1 om natten, og det synes jeg var fedt. Personalet på Kløverengen har tid til beboerne, og der er ikke noget, der skal hastes igennem. Personalet ved og forstår, at man er der for beboernes skyld og ikke omvendt. Kløverengen er beboernes hjem, og det respekterer de ansatte, ligesom de respekterer beboerne. De taler til mig som et voksen menneske og selvstændigt menneske. De taler ikke til mig som om jeg er et lille barn. De behandler mig som et voksen menneske. Ja.